Hej alle mine online venner. Jeg hedder Lena, og det her det er Marius. Vi er rigtig glade for, at I gider at følge os tøser inde på bpigerne.dk. Vi har simpelthen så sjovt med at lave billeder og videoer til jer, og det er alle de her oplevelser, vi har med jer. I dag så har jeg fået noget helt nyt. Det er sådan en fisk, en snippers hedder det vist. Og det er faktisk rigtig lækkert. Så ja, vi prøver også at udfordre os selv lidt og prøve nogle nye ting. Og jeg håber, at I vil følge med os på den her rejse. Nu er det jo december, og jeg vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og godt nytår. Og jeg håber, at I nyder at flette julehjerter og lave konfekt og se julekalender lige så meget som mig og Marius. And to everybody out in the big wide world, Merry Christmas!